Ja, så har Per fisk. Knud havde fisk for 2 sekunder siden sammen med Per, men Knud den hoppede af. Så nu ser vi, hvordan Per, om han fighter den. Vi prøver lige at følge hans line lidt. Ja, Per han fighter nu meget hårdt. Fisken står ude i strømmen, som man kan se. Og der har den virkelig magt, og Per han må kæmpe. Han må virkelig rigtig kæmpe. Så kan man lige se lidt af fisken. Og vi prøver at se, om vi kan få en billede af det her fisk. Nu begynder han at trække i den. Ja, nu holder vi os lige væk, så den ikke bliver skræmt også. Så er det lidt mere af det fisk. Og lidt længere hen har vi en fluefisker, der håber på at tage nogle små regnbuer. Han ser, at han står og fighter her. Det er ved at være en god stykke tid siden, til han fik den på. Og jeg håber selvfølgelig, at han lander, som vi kan se. Det bliver han ikke ved med at gøre. Ja, så har vi Pers fisk, og så gør han klar til landing nu. Fisken, den er kæmpet og fightet på den rette måde. Og Jan hjælper Per med at trække den ind, og det er altså en flot fisk. Det var godt, Per. Kæft, det var en fight, mand. Ja. Og så på fluestang. Og så på fluestang, ja. Tillykke! Tak.